Jeg er nu kommet til byen Kairouan, som er en af islams hellige byer. Der er jo blandt byen Mekka i Saudi-Arabien og Jerusalem i Israel. Og vi er kommet til Kairouan her i den store moské. Nej, den gør ikke. Den er så lækker. What's that? What's that? Søndag, det vil sige, det er den sidste dag, vi er her i Tunis, eller i Tunesien, og vi skal rejse hjem i dag til det kolde Danmark, og vi er taget ud på et kamelmarked, der ligger her i udkanten af vores egen by, Sousse.
حتى الكروات طوف بدينهم هزادة، خلوهم ناكل صوت.